Kære DTU'ere, kære studerende, kære kolleger. I dag der står jeg her på Folkemødet på Bornholm. Det er en dejlig tradition, kan vi sige, at DTU med studerende, med medarbejdere deltager her. Det gør vi selvfølgelig, fordi vi er her for at fortælle om betydningen af det, vi laver. Betydningen af jeres arbejde, af de studerendes indsats hvert år. Og i år, der passer det rigtig, rigtig godt ind, netop det, vi går og laver. Det gør det sådan set hvert år, men i år specielt, fordi temaet for Folkemødet i år, det er FN's 17 verdensmål. SDG'erne også kaldet. Det er jo noget, der vi går enormt meget op i på DTU. Vi har arbejdet og arbejder med bæredygtighed i mange, mange aspekter. Vi har over 1000 af vores kolleger, der sidder og bruger hovedparten af deres tid på at lave den seneste nye viden inden for netop bæredygtige teknologier. Og vi involverer os i at løfte og løse de opgaver, der ligger i SDG'erne helt generelt. Så derfor er det en fantastisk god ramme at være i, hvor vi kan få lejlighed til at møde gode kolleger fra erhvervslivet, fra offentlige myndigheder, og ikke mindst politikerne, som også er lidt mere fri, end de plejer at være. Vi får nogle mere direkte debatter, og det tror jeg er rigtig, rigtig værdifuldt, at vi kan tale direkte til politikerne, og de kan tale direkte til os her. Således at vi kan komme tættere og hurtigere frem til nogle løsninger. En anden ting, som også gør det interessant, er, at vi er her lige efter et folketingsvalg. Et folketingsvalg, som jo på mange måder også var spændende derved, at vi har oplevet, at specielt den unge generation, men sådan set alle danskerne, har sagt meget klart, at vi har behov for, at vi som samfund får gjort noget ved de klimaudfordringer, de miljøudfordringer, som vi står overfor. Og det vil vi altså gerne have til at ske nu. Og samtidig så har det også været en valgkamp, hvor der jo for også første gang i lang tid faktisk har været snakket om uddannelsesinvesteringer. Ikke udgifter, men investeringer. Investeringer, som vi jo har måttet se de seneste år, har været underlagt 2% besparelser, men hvor vi denne gang har haft en generel og bred tilslutning til, at det skal være slut nu. Så vi i stedet for at skære ned, så kan vi investere dem i nye initiativer, nye uddannelser, ny viden. Jeg håber, at I alle sammen, når I nu har set det her, vil også huske jer selv og hinanden på, at det har været et godt forår for DTU. Vi har skabt rigtig mange resultater. I har skabt rigtig mange resultater. Og nu hvor de studerende heldigvis er ved at være færdige med forårets eksamener, så kan vi alle sammen forhåbentlig gå på en velfortjent sommerferie. Det har I hvert fald fortjent. Jeg håber, I vil bruge den til at lade op, således at vi mødes efter sommerferien, klar til at gøre DTU til et endnu bedre universitet. Kan I have en god sommer alle sammen.